Velkommen til vores podcast. Dejligt, at I er med igen. I dag taler vi om et emne, som alle kender, og som tit dukker op i hverdagen. Hej også fra mig. Vi er glade for, at du lytter. Det handler om weekenden. Mere præcist om, hvordan man taler om weekenden på dansk. Måske kender du denne situation. Det er mandag morgen. Du er på arbejde, i skole eller på sprogkursus. Alle vender langsomt tilbage til hverdagen. Man siger godmorgen, man henter en kop kaffe, og så hører man meget tit et bestemt spørgsmål. Spørgsmålet lyder, hvordan var din weekend? Eller også, hvad lavede du i weekenden? Det spørgsmål hører man virkelig overalt. På arbejdet, på kontoret, på sprogkurset eller en dag hos naboerne. Og alligevel føler mange, der lærer dansk, sig usikre med dette spørgsmål. Det første, du sikkert tænker, er, nej, nu skal jeg tale i datid. Det kan jeg ikke. Ja, det kender jeg godt. Andre mangler også ord. Sådan var det også for mig før. Jeg manglede tit ordene, og derfor følte jeg mig usikker, når jeg talte. Netop derfor laver vi denne podcast. Her viser vi dig trin for trin, hvordan du klarer sådanne situationer i hverdagen sikkert. I denne podcast lærer du alle vigtige sætninger, du virkelig har brug for. Ikke svære eksempler, men sætninger, du kan bruge med det samme. Vi arbejder med enkle ord og klare strukturer. Så kan du nemt forstå sætningerne og huske dem godt. Her lærer du ikke kun enkelte ord. Du lærer vendinger og spørgsmål, og hvordan man bruger dem i virkeligheden. Bliv gerne med os helt til slutningen. Der giver vi jer tips til en enkel rutine omkring weekenden. Før vi taler om vores weekend, lad os kort forklare, hvad en weekend er. Ja, god idé. Weekenden er dagene i slutningen af ugen, For de fleste mennesker begynder weekenden om lørdagen. og den slutter om søndagen. Lørdag og søndag hører altså til weekenden. De andre dage, altså mandag til fredag, er for mange arbejds- eller skoledage. I weekenden har mange fri. Det betyder, at de ikke skal arbejde eller gå i skole. Fri betyder, at man har tid til sig selv. Tid til at slappe af, til venner eller til familien. Nogle mennesker arbejder alligevel i weekenden. For dem er lørdag og søndag helt normale arbejdsdage. De har så ofte fri på andre dage i ugen. Ja, for eksempel folk på hospitalet, i restauranten eller i supermarkedet. Der arbejder mange også i weekenden, fordi stederne altid er åbne. På hospitalet skal patienter passes og hjælpes, også lørdag og søndag. Sygdomme og nødsituationer holder jo ikke weekend. I restauranter arbejder mange i weekenden, fordi ekstra mange har tid til at spise ude. For disse mennesker begynder arbejdsdagen ofte, når andre har fri. Det samme gælder supermarkedet. Mange handler i weekenden, derfor skal butikkerne være åbne. For disse mennesker ser weekenden ofte anderledes ud. De arbejder, når andre har fri og hviler på andre dage. Alligevel taler de også om weekenden, for det handler ikke kun om fri, men om dagene lørdag og søndag. Og netop derfor kan alle tale om deres weekend, uanset om man har arbejdet eller ej. Man kan for eksempel sige, i weekenden har jeg arbejdet, eller jeg havde vagt på hospitalet. Eller jeg arbejdede i restauranten og var træt om aftenen. Også det er helt normale weekendsætninger. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Når man hører det sådan, der mærker man den store forskel til hverdagen. I hverdagen ser vores liv helt anderledes ud. Ja, i hverdagen arbejder vi meget sammen. Vi planlægger undervisning, forbereder afsnit og taler med kursister. Som lærer betyder det, at man tænker meget frem. Man spørger, hvad har kursisterne brug for? Hvad hjælper dem virkelig? Og som podcastværter planlægger vi emner, skriver manus og optager afsnit. Det er sjovt, men også arbejde.
I hverdagen har vi ofte faste tider. Møder, optagelser, forberedelse. Jeg må ærligt sige, at jeg er glad for, at jeg ikke skal arbejde i weekenden. Efter en lang uge er det dejligt at have helt fri. Ja, det har jeg det også sådan. Fri betyder for mig, at jeg ikke skal sætte vækkeur og ikke har en fast plan. Ikke at sætte vækkeur betyder, at man kan sove længe. Det vil sige, man står op senere og starter dagen helt roligt. Præcis, og weekenden føles så anderledes end hverdagen. Man har mere tid til sig selv. For mig betyder det, at jeg kan tage det langsomt. Jeg behøver ikke fungere som i hverdagen. Nu er jeg virkelig nysgerrig på din weekend. Mikkel, hvordan var den for dig? Hvad lavede du lørdag og søndag? Min weekend var meget rolig. Lørdag var jeg næsten hele dagen hjemme. Jeg læste og ryddede lidt op. Det var rart ikke at have tidspres. Det lyder som en afslappet start på weekenden. Nogle gange er det godt bare at blive hjemme og ikke skulle planlægge noget. Søndag gik jeg en tur om morgenen, fordi vejret var godt. Bagefter lavede jeg mad og brugte eftermiddagen stille. Hos mig var det helt anderledes. Lørdag var jeg i byen og mødtes med venner. Vi var ude til sent om aftenen og havde det sjovt. Det lyder som en aktiv weekend. Efter sådan en aften er man tit træt næste dag. Præcis sådan var det. Søndag sov jeg længe, spiste morgenmad langsomt og begyndte dagen roligt. Jeg havde brug for lidt tid til at få energi igen. Man kan her tydeligt se, hvor forskellig en weekend kan være. Min var rolig, og din var mere livlig. Præcis. Ofte er weekenden netop vigtig, fordi ugen er ret fyldt. Mange mennesker arbejder eller studerer fra mandag til fredag og har lidt tid til sig selv. Ja, i hverdagen er livet ofte stresset. Man står tidligt op, går på arbejde eller i skole og har mange aftaler. Aftaler er faste tider, for eksempel til arbejde, møder eller kurser. Man kan ikke bare flytte dem. Præcis, og derfor glæder mange mennesker sig til weekenden. Så har man mere fritid. Fri betyder, at man selv kan bestemme, hvad man gør. Man behøver ikke fungere med det samme. Jeg glæder mig i weekenden især til at være langsom. Jeg kan sove længere og starte dagen roligere. Det er næsten det samme for mig, men jeg glæder mig også til at møde venner. I hverdagen går det ofte ikke, fordi alle er trætte. At være træt betyder at have lidt energi. Det kender man godt efter lange arbejdsdage. I weekenden har man så tid til at lave ting, der ikke får plads i hverdagen. Som for eksempel at lave mad, gå en tur eller bare lave ingenting. At lave ingenting er også vigtigt. Det betyder, at man holder pause og ikke har en plan. Netop det hjælper med at få ny energi til den næste uge. Derfor spørger så mange mennesker om weekenden og mandagen. Det er noget personligt, men også noget fælles. Når vi nu taler om weekenden, synes jeg også, det er spændende, hvordan den var før. Mikkel, hvordan var din weekender dengang? Tidligere så var mine weekender helt anderledes end i dag. Jeg var tit i byen og næsten hver weekend på farten. Hjemme var jeg egentlig kun for at sove. Det lyder som meget energi. At feste var altså en vigtig del af weekenden for dig. Ja, meget. At feste betød dengang at mødes med venner, høre musik og være vågen længe. Ofte gik vi ud om aftenen og kom først meget sent hjem. At gå ud betyder, at man forlader hjemmet og mødes, for eksempel på en bar eller i en klub. Præcis. Dengang var det vigtigt for mig. Jeg ville opleve meget og møde nye mennesker. Og hvordan var søndagen bagefter? Som regel var jeg meget træt. Jeg sov længe og startede dagen langsomt. Nogle gange sagde jeg, ja, i dag laver jeg slet ingenting. Det kender mange efter en lang nat. Søndagen er så ret stille. Ja, søndagen var til at komme sig. At komme sig betyder at få ny energi. I dag er din weekend helt anderledes end før.
Det er virkelig interessant. Jeg kan stadig huske min ungdom. I dag er din weekend helt anderledes end før. Det er virkelig spændende. Hos mig var den også anderledes dengang, men på en anden måde. Fortæl, hvordan var din weekend dengang? Tidligere lavede jeg næsten hver weekend noget med min familie. Vi havde i hverdagen lidt tid til hinanden, derfor var weekenden noget særligt. Det kan jeg godt forstå. I hverdagen sker der meget, og man ser ikke hinanden så tit. Præcis. I weekenden spiste vi sammen eller gik ud. Nogle gange tog vi på udflugt. Udflugter er små rejser, for eksempel til en park, ud i naturen eller til en anden by. Ja, det var ikke store rejser, men det var tid sammen. Derfor var weekenden meget vigtig for mig. Vigtigt betyder, at det fyldte meget i livet. I hverdagen handlede det om skole og arbejde. I weekenden handlede det om familie og ro. Det viser godt, Senna, hvorfor mange glæder sig til weekenden. Ja, fordi man så har tid til ting, der mangler i hverdagen. Tidligere var det for dig familie og fælles tid. Præcis. Og også i dag er weekenden noget særligt for mange. Uanset om med familie, venner eller alene. Hovedsagen er, at man kan koble fra og kort komme ud af hverdagen. At koble fra betyder, at man ikke tænker på arbejde eller aftaler. Og netop det gør weekenden så værdifuld for mange. Vi har nu et lille spørgsmål til jer. Bare af nysgerrighed. Og fordi det er perfekt til at øve dansk. Fortæl os, hvad du laver i weekenden. Så bruger du præcis de ord, vi lige har talt om. Det er en rigtig god øvelse. Du tænker kort, laver en sætning og bruger dansk i din hverdag. Du behøver ikke forklare noget og ikke skrive perfekt. En enkelt sætning er nok. For eksempel, i weekenden er jeg hjemme. Eller, lørdag møder jeg venner eller min familie. Hvis du vil, så skriv din sætning i kommentarerne. Så øver du at skrive, men også at tænke på dansk. Og du ser, det er slet ikke svært. Netop sådan små øvelser hjælper til at blive mere sikker. Når man vil tale om weekenden, hjælper det at starte helt småt. Man behøver ingen lang historie, men kun én klar tanke. En enkelt sætning er ofte allerede perfekt. Ja, mange tror, de skal fortælle alt i detaljer, men det passer ikke. Til at begynde med er det nok at sige, om weekenden var stille eller aktiv. Et godt trick er kun at huske 3 ting. Lørdag, søndag og en følelse. Oftere behøver man ikke mere. For eksempel, lørdag var jeg hjemme. Søndag mødte jeg venner. Min weekend var god. Det hjælper også at begynde med tidordet. I weekenden, lørdag eller søndag giver straks retning. Så ved den anden straks, hvornår noget skete, og du har allerede første del af sætningen klaret. Et andet tip er gentagelse. Weekenden kommer hver uge igen, og det gør spørgsmålene også. Præcis, det er en stor chance. Du kan bruge de samme sætninger hver uge og kun skifte et ord. For eksempel, denne weekend var jeg hjemme. Sidste weekend var jeg ude. Eller lørdag arbejdede jeg. Lørdag slappede jeg af. Strukturen er den samme. Det er også meget hjælpsomt at skrive weekenden kort ned. Ikke meget, kun 1 eller 2 sætninger. Det kan være søndag aften eller mandag morgen. Så forbereder du dig roligt på samtaler. Du kan også tale højt, når du er alene. Det hjælper dig til at blive mere sikker. Ja, sig bare sætningerne højt. For eksempel, mens du laver mad eller går en tur. Et andet trick er at være ærlig. Du behøver ikke gøre det flottere, end det var. Hvis du ikke lavede noget, så sig det. Også det er en helt normal sætning. For eksempel, jeg var hjemme og lavede ikke noget særligt. Eller, jeg har slappet af. Det siger rigtig mange. Det er også vigtigt ikke at sammenligne sig. Alle har en forskellig weekend. Nogle fester,
andre bliver hjemme. Begge dele er rigtigt, og begge kan man sige. Lyt også til, hvordan andre taler om deres weekend. Så lærer du nye ord helt naturligt. For eksempel på arbejdet eller på sprogkurset, ofte bruger folk lignende sætninger. Og netop de sætninger kan du huske og senere selv bruge. Endnu et tip: vær ikke bange for fejl. Når det gælder weekend, handler det om samtale, ikke om prøver. Hvis nogen forstår dig, så er det det vigtigste. Og for hver weekend bliver det nemmere. For øvelse kommer helt af sig selv. Netop derfor kan det hjælpe at lave sin egen ordliste. Det er ord, man hele tiden skal bruge, når man taler om sin weekend. Listen behøver ikke være lang. 10 eller 15 ord, der passer til dit liv, er ofte nok. Mange mennesker laver lignende ting i weekenden. De er hjemme, møder venner, arbejder lidt eller i hviler. Når man kender de ord, der skal man ikke tænke nyt hver gang. Ordene er allerede i hovedet. Man kan også lære dem udenad. At lære udenad betyder, at man gentager dem så ofte, at de kommer helt automatisk. Det er ikke en gammeldags metode, men meget praktisk. Man lærer præcis de ord, man virkelig bruger. For eksempel ord som hjemme, ude, arbejde, feste eller slappe af. Eller møde venner, besøge familie, sove længe, gå en tur. Når man kender de ord, så kan man meget let tale om sig selv. Og netop det er vigtigt. Dansk lærer man ikke kun af bøger, men gennem sit eget liv. For at tale om sig selv er noget, man har brug for hver dag. I starten er sætningerne korte, men med tiden bliver de længere. Og man opdager, jeg fortæller de samme ting igen og igen. Netop derfor kan ordlisten betale sig. Den vokser stille og roligt sammen med dig. En samtale om weekenden består ikke kun af svar. Lige så vigtigt er det at stille spørgsmål. Ja, når man spørger, behøver man at fortælle mindre og viser alligevel interesse. Det nemmeste spørgsmål er, hvordan var din weekend? Det spørgsmål hører man meget tit om mandagen. Det er venligt og passer i mange situationer. Man kan også spørge lidt mere præcist. For eksempel, hvad lavede du i weekenden? Eller, hvad lavede du lørdag? Det er allerede lidt mere personligt. Disse spørgsmål er korte og klare. Man behøver ingen svære ord. Det er vigtigt at tale roligt og give den anden tid. Hvis svaret er kort, kan man spørge videre. For eksempel, var du hjemme eller ude? Eller var din weekend mere stille eller mere aktiv? Disse spørgsmål hjælper samtalen videre. Man behøver ikke være perfekt. Også enkle spørgsmål er helt fine. Ofte bliver folk glade, når nogen viser interesse. Og mens den anden taler, hører man nye ord. Så lærer man helt automatisk. Hvis man er usikker, kan man bruge de samme spørgsmål igen og igen. Når man spørger nogen om weekenden, starter der tit en rigtig samtale. Et lille spørgsmål kan åbne meget. Ja, pludselig taler man ikke kun om weekenden, men om livet. For eksempel spørger man, hvordan var din weekend? Og den anden siger, den var stille. Så kan man spørge videre. For eksempel, var du hjemme eller ude? Og straks er man midt i samtalen. Den anden fortæller mere og føler sig hørt. Netop det er vigtigt. En ægte samtale opstår, når begge viser interesse. Jeg husker en samtale på arbejdet. Jeg spurgte en kollega om hendes weekend. Og hvordan gik det så videre? Hun fortalte, at hun havde besøgt sin familie. Så talte vi om familie og om vores barndom. Det sker tit. Man starter med weekenden og ender ved minder. Og det gode er, at sproget forbliver enkelt. Emnerne bliver mere personlige, men sætningerne forbliver korte. Jeg har også oplevet det ofte. Jeg spørger nogen om weekenden, og pludselig taler vi om hobbyer. For eksempel om sport, musik eller madlavning. Så opstår en samtale helt af sig selv. Så er vi ved at nå slutningen på denne episode. Tak fordi I brugte tid i dag og var med.
Ja, tusind tak for at lytte. Vi håber, I lærte noget, og nu føler jeg tryggere, når I taler om weekenden. Husk, sætningerne behøver ikke være perfekte. Det vigtigste er, at I taler og tør. Præcis, man lærer dansk i hverdagen, med små samtaler og emner, der virkelig betyder noget for jer. Hvis I kunne lide denne episode, så lyt også til vores andre. Nu er vi nysgerrige. Hvilket emne vil I gerne høre næste gang? Skriv gerne, hvad I oftest vil tale om i hverdagen. Arbejde, familie, ferie, følelser eller noget helt andet. Vi glæder os til jeres forslag. Og selvfølgelig glæder vi os, hvis I er med igen næste gang. Tak fordi I lyttede. Vi ses i næste episode. Ha' det godt. Hej hej.